Berthold, fordi du kunne stille op til interviewet i dag. Jeg har hørt, du har fået en kontrakt med Chelsea FC fodbold. Hvor mange penge er det, du tjener på den? Du spiller fodbold, ikke også, Berthold? Ja. Jeg kan høre, din manager siger noget bagved. Det er faktisk ikke hende, vi interviewer nu. Så hvis hun lige kan holde sin kæft. Op i målet! Får du mange penge for at spille fodbold? Har du nogen? Ved du noget om det? Han er ikke sådan en type spiller, der Kan jeg høre, din manager snakker igen herovre? Jeg tror lige, vi skal hænge ud af billedet. Der, så det gør sådan der. Har du fået nogle chips? Ja, kan du godt lide det? Ja, hvad for nogle kan du bedst lide? Okay. Kartoffelchips? Okay. Har du prøvet nogle af Josefines julegaver i dag? Er der den her for eksempel, eller bilen? Okay, og hvad er der ellers? Hvor er Josefine? Jeg går lige med. Skal lige have. Hvor har du hende henne? Hvor er hun henne? Okay, kan du pege på hende? Og deroppe. Ja, det er rigtigt. Har du leget med hende i dag? Okay. Godt nok. Ja, okay. Har du været ude at se Josefines tegninger ude i brusebadet? Har du det? Ja. Josefine, kunne du tænke dig at vise Berthold der, hvor du har tegnet ude i bruseren? Der, hvor du har malet? Prøv at lade hende vise det en gang. Berthold, prøv at vente lidt. Så skal hun vise det. Berthold, Josefine, vil du vise, hvor der er henne? Hvor har Josefine malet henne? Vil du vise det? Det vil far gerne se. Hvor har du malet henne? Hvad? Ej, hvor er det flot. Hvad? Hvor har du malet henne, skat? Er der flere steder, du har malet? Hvor er over på den anden side også? Nej, hvem er herovre? Hvem er der? Har du ikke også malet? Prøv at se, det der. Har du malet det? Øj, det er flot, det der røde. Hvad? Ja. Har du malet alt det, skat? Og også den der. Har du også malet den der? Ja! Ej, hvor er det flot. Synes du ikke bare, det er flot, Berthold? Ja. Ja, du er dygtig. Okay, går du igen? Så siger jeg tak for interviewet, Berthold. Det var meget fint. Tak. Ja, tak. Tak skal du have. Hej. Hvad så? Ikke helt færdig. Hvad vil I gerne lave herude? Kan du have noget ned, fusserne ned i noget, skat? Ja. Og Berthold, han skal